Endnu en gang er vi simpelthen i sommerhus. Også syv gutter og drenge. Hej. Hej. Hvad så? Jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke se lige her ved solen. Igennem morgenen har vi nok alle sammen taget en masse billeder og videoer af ting, som vi ikke har vist jer derude. Det skal vi så gøre i dag. Lås jeres telefoner op. Ja. Gå ind på billeder. Så bytter vi en gang til venstre. Og ja, jeg får Jeppes telefon. Vi har alle sammen hinandens telefoner nu her. Vi får et kvarter til at kigge hinandens billeder og videoer igennem. Og så tilføjer det vi til et album, og så ser vi på det til allersidst. Og så spiller vi, hvem der har den klammeste telefon. Et kvarter, lad det begynde. Fuck, den er huge, man. Hvor har du mange billeder af grimme kattetopi, altså? Elias, hvad hedder det? Du har glemt os lidt noget. Ej, okay, jeg begynder faktisk at få lidt nøje på, at jeg ikke kan tjekke min igennem. det er lidt ubehageligt, ikke? Jeg har også nøje på. Altså, jeg synes, det var nøjeren. Det var det også. Nøjeren. Altså, det var mest nøjeren, det var, når vi slukkede kameraen, så gik Toby som eneste ud på toilettet. Med min telefon. Og jeg bad jeg faktisk om at gå ud og lugte, fordi jeg synes, det var lidt ubehageligt. For jeg sad derude og tænkte, det er lidt sås, det her. Vi sad og snakkede om, hvad fanden laver du nu? Men er vi ikke også enige om, det var mere nøjeren, jo længere tid der gik? Ja. De her billeder og videoer her er simpelthen blevet gemt ned på et album. Vi har fået vores egne telefoner igen, og dem der sidder herovre, som er Mads og Benja, de skal simpelthen op i en dyst om, hvem der kan vise det sjoveste, skrøst, der er mest nøjere end billede eller video. Okay. Og så skal vi så vurdere om, hvem der har vundet. Må vi gå ind og kigge? Ja. Okay, Oski! Du har fundet nogle ting. Ja. Skal jeg starte? Vi er i et sommerhus på Møen lige nu her, og der er virkelig, virkelig dårlig net, for vi er ude på, ude på land. Der kom den! Ja, der kom den! Ja, den er her. Jeg kan se, hvad jeg kan slå i. Ej. Der er noget, der skal sløres her, Jeppe. Det er... Hvad fanden er det? Det er mig, der har lavet den video. Er det dig, der har lavet den video? Hvad? Ja. Har du produceret den? Ja, det er også fucking mærkeligt at skulle forklare. Det var ikke bare det. Det var en kunde, der havde noget, der hed... som var en online service for... Hvad? Og de tog kontakt til dig og tænkte, vil du filme en reklamevideo for os? Ja. Yeah. Okay, jamen altså heftig start. Mads, kan du slå den her? Det ved jeg ikke, om jeg kan. Jeg kan prøve. Jeg var sammen med en ven, og så havde han nogle kontanter. Jeg skulle købe et ur. Hvor mange tror du, der er der? Jeg ved, der var 300.000. Hvad er du fucked up, jo? Nej. Altså, jeg følte, jeg havde mange penge, når jeg kom. Med gode videoer. Syg start. Vi er juryen, også fem, der sidder i de her stole her. Hvad siger vi, boys? Jeg synes, den første, det er simpelthen en for fed historie, så jeg kan lade det slippe. Er vinderen Benja? Ja, vinderen Benja. Benja tager den. Tillykke, Benja. I skal herover sidde. Hvem skal herover sidde? I vælger en hver. Jeppe. Oscar. Ja. Okay. God kamp. God kamp. Okay. Skal jeg køre? Ja, Oscar sender. Hvorfor er det også mig, der skal blive udstillet? Så tavligt. Når vi får flasker, så jamen, han kan slet ikke styre sin energi og sin hype omkring det. Det skal sige, jeg lavede parodi på folk der. Okay, skal jeg sende en? Ja, kom med. Ja. Jeg vil gerne vide, hvad fanden sker der på det billede, ja. Hvorfor kigger Gramt op i røven? Mig, Mads, Kram og Krøjs på ferie, og ja, der er en, der står græs. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er faktisk pivligt. Og nu er der også en, der startede herovre med at slå græs. Og nu ligger det sådan, så Mads, han har strejkmærker på batterne. Det er rigtigt. Og det troede Gram ikke på, så han skulle lige vise sin strejkmærker på sin batter. Man kan se, Gram, han er meget fascineret af de her strejkmærker. Ja, det er meget. Skal vi vælge det? Vi tager toeren, så. Vi tager toeren. Vi er der. Mads, han viser sin numse til Gram. Ja. Vi skal vælge to, der skal heroppe i og dyste. Ja. Jeg vil gerne drøje op. Drøjer og Elias skal heroppe. Du ikke starte, eller skal jeg starte? Du kan starte. Skal jeg starte? Det er Oscar. En lille kort historie, det tror jeg, det her billede har brug for. Elias og Oscar, vi boede sammen med to andre ude i lejlighed i Nordhavn. Og så kigger jeg ned, jeg har taget elevatoren op, så ligger Oscar klokken 10 om formiddag. Og jeg tror seriøst, at manden er krasset af. Så jeg tager jo selvfølgelig først et billede af ham. Tak for det, og tjekker min puls. Og så går jeg ned og tjekker pulsen, og han er okay. Og så har han simpelthen glemt sine nøgler. Nej. Og jeg var ikke hjemme. Ina, seriøst, du falder ned. Ved du hvad, vi tager det her. Det er faktisk også dig, Oscar. Ej. Helvede, hvad sker der? Ej, okay, det er jo sindssygt det her. Det er Oscar, der ligger på vej uden ambulance, fordi han har fået en flaske i hovedet. Fuck, mand, jeg var tudefærdig. Må jeg knytte en lille kommentar til det der? For jeg var med Oscar, ikke? Så siger han sådan der, jeg skal tisse, og han måtte ikke rejse op, fordi hun var bange for, at han havde fået hjernerystelse. Så var hun sådan, at han skulle pisse sådan en kolbe. Ikke også? Så holdt jeg kolben sådan, han lå ned sådan der, så jeg holdt kolben, mens han sådan lå pisset, ikke også? Så havde han den der kolbe pis, og så var der en vask inde på stuen, ikke også? Altså sådan, så hældte jeg bare ud vasken. Ej, bro. Så kommer hun ind, så siger hun, fik I den klaret? Ja, ja. Så siger hun, hvor er kolben? Så siger, den er her, og den var tom. Så siger hun,
hvor er det henne? Så jeg bare hældte ud den der vask der. Og så, ah, hvor ulækkert! Så skulle du gå op på toilettet. Nå, ja, ja, undskyld. Skal vi ikke bare aftale, at det er Oscar, der vinder den her? Jeg vil have point. Jeg vil fucking have point med den her. Skal vi sige, drøj vinder den? Ja, drøj vinder den. Drøj vinder den. Drøj tager den. Men jeg synes stadig, at Oscar vinder den her, faktisk. Ja. Vi tager en Tobi. Og Mads. Jeg spiser sgu op. Jamen, så er det mig og Tobi mod hinanden jo. Må jeg lige sende en video til jer, og så må det ene af jer der på, og så må personen lige sige, om han personen, det må være med. Nej, selvfølgelig må du ikke det. Altså, selvfølgelig må du ikke det. Det er godt, du kan snøtte på en eller anden måde. Jamen, jeg kan godt starte. Ej, hvor er det sådan, jeg har optaget Camilla, uden hun vidste. Fordi når vi kommer hjem til vores katte, efter vi har været væk fra dem i noget tid, så Camilla, hun lyder fuldstændig loko. Det er, hun har jo savnet katten, ikke? Marmor, det er det mad. Nej, du snakker ikke dansk, jo. Nej. Nu skal mor skide. Nu skal mor skide. Der er nogen, der fanger spøgelser på kamera og ufor på kamera. Jeg er så heldig, at jeg er fanget på kamera, at piger skider. Og det synes jeg er rimelig vildt. Det må vi. Det endelig! Han tog en for science. Jeg har også optaget hendes reaktion på, da jeg lod lorten være i toilettet, og hun skulle ud og tisse bagefter. Der er meget lorten. Ja, der er meget. Ja. Er det Mads, der brækker sig, eller er det Camilla, der skal skide? Jeg synes, Mads brækker sig. Det vil jeg hellere tænke på. Men alligevel, at Tobi, han har fanget det på kamera, han har valgt at tage det med i videoen, det synes jeg bare fortjener. Jeg har fandme ikke, jeg har valgt det, min kæreste sagt, det kunne jeg aldrig finde på at tage det med i en video. Ja, skal vi give den til Tobi, så? Jeg synes, Tobi kan tage den. Men Mads, han er fucking. Nu skal mor skide. Så er det din næste. Hvem vil du op? Jeg vælger Jeppe. Benja. Må jeg godt starte? Ja. Det er ikke af mig, det er faktisk af Oscar. Nej, mand! Hvad er det mere? Mig og Oscar, vi har været Columbia sammen. Åh, shit. Columbiana, mami, hun er vasket igen. Nej. Oscar havde dansker flag med. Oscar, han prøver bare lige at integrere en kolumbiansk pige. Ja, jeg synes lige, hun skulle se det danske flag. Et skandinavisk flag der. Vi skal også have Benjas video. Ja. Benji! Tobis i nogen af dig. Jeg overmer også at tage det der billede. Vi kan have gode årsager ikke tage det her med, fordi vi ikke ved, hvem personen er. Vi har heller ikke fået lov. Men det er bare en dreng, der ligner Tobi sådan abnormt meget. Jeg sender Oscar herhen. Jamen, så vil jeg gerne have Lias. Bror mod bror. Yes. I får det her billede. Det er faktisk også ved Oscar. Jeg griner. Det er ikke fordi, det er den vildeste historie til det her billede, det er bare en sjov sammenligning. Strong kangaroo. Strong kangaroo, yeah. Okay, I får det her. Det ved jeg. Er det dit lår? Ja. Hvad er det? Styret på cykling. Vi har to cykler, vi er fire mennesker. Så vi skal ligesom se to på hver cykel. Så har jeg fede og hun er bagpå, og vi er nede og bakke, og det går stærkt, og så vælter hun, og hun er bagpå, og jeg tager al vægten. Så hun slog sig selv ikke, eller hvad? Nej, jeg var mig, hun landte på. Hun vandt om på dig. Ej, hvor må det have været en smerte, der er blevet ved i sådan en lang tid, hvor man bare sådan ikke kan være i sig selv. Nej, er det lige efter? Ja, nej, det er en uge efter. Jeg vil sige, Elias vinder. Kængurubillede. Det er lige i starten. Ja. Men det er fandme sygt, hvor blå man kan blive. Ja, det er jo helt gul. Men vi mangler jo lidt at se Tobi og Drøjer. Ja, jeg siger ikke så meget. Manden har ikke så meget rum på hovedet. Ja, så er det mig. Ej. Det var morgen, så fandt de lige ud af, hvem der kunne chukke en banan mest. Du er lige så vant, vil jeg sige. Så det er Tobi. Ja, Tobi. Jeg ved ikke, Heide. Tobi, jeg ved ikke, så kan vi køre lige herover. Ja, jeg er sikker på, at det ikke er på den her prøve, men du har også fået en stor røg. Jeg køber et lækkert sæt undertøj, og I ved, jeg går ind i sådan en undertøjsbutik, det er... De er også lidt store, det er ikke det? Så går jeg ind, så spørger hun, hvor stor er hun? Om hun er sådan cirka small eller ikke så small eller et eller andet, jeg nævner et eller andet. Og det er de tal, jeg har i hovedet, så var hun sådan, nå, så hiver hun de her frem, og det første, jeg kommer hjem, og hun gør sådan noget. Så hiver hun. Har hun fået byttet dem, eller er det nogen, du har... Nej, vi gav dem til din mor. Så. Nå, ja. Prøv at tage den. Jeg tager Benjamin, og hvem tager du? Elias. Lappefar. Jeg har et billede. Hvorfor har jeg så mange nøgne? Oh lord.
Ja, altså. Du er meget nøgen, Jeppe, når du går derhjemme. Ja. Jeg synes bare, det er vildt, du tør gå rundt nøgen, sådan, at du ikke er bange for at falde i den. Jeg synes, det er smukt. Jeg har været bange en gang i mit liv. Det var først, jeg fik øje. Jeg var bange på lommerbanen. Jeg kan ikke regne ud, hvilken af de her, jeg skal tage. Vi tager den her, og det er også en af jer, der er i spil sammen med mig. Det er Jeppe og jeg, der giver den op for slap til... Eminem. Til Eminem, og vi kan bare ikke lyrics. Jeg kan huske, der var en, der blev mega tosset på os. Ja, det var som om, de buede os ned af den scene. Og vi kommer der så gamle, og kæft, det er dårligt. Ja, det er karaoke for helvede. Nej, Jeppes røv. Jeppes røv. Jeppes røv. Tak. Jeg vil gerne se Oscar op. Så tager jeg rotten drøret. Jeg starter. Nu vil jeg gerne lige sløre mit kørekort, ikke også? Hvor er det fedt, du tager den der. Fuck, du har en skæv lillefinger, mand. Den er skæv. jeg forstår ikke det billede. Det er noget med, at man skal verificere, at man er den, man siger, man er. Nå. Jeg har en video her. Det, I skal se i videoen, det er, at Dingo, han kærtegner sin hund. Men det gør han så foran sin far, som synes, det er fucking grineren. Nej, det fedeste i videoen er faren, der var. Det er Malte, og Malte er verdens sødeste hund. Jeg tror, du har forandret den. Nej, det er ikke. Men jeg tror, jeg tror, jeg tager den der. Vi skal Benny have op. Har morgenbrygene. Jeppe Ølgaard. Er I klar? Ja. Det er en video, og det er et klip fra en af vores YouTube-videoer. Hvem her er mest tilbøjelig til at vågne op i en hæk efter en bytur? Okay. Så hvem her altså sådan, der er så stiv, at man... Ja, vi har fanget døje. Ja. Man ved ikke... Det er et legendarisk klip. Det er klassisk døje. Ja, det er faktisk... Og så du udpinsler den så hårdt, og det er bare det mest simple. Jeg skal bare ud i pap. Den bliver altså svær at overgå, så jeg bliver nødt til at... Detaljen i det billede, ikke? Læg mærke til, at han har sin hånd på min skulder. Ja, det er fedt! Det er så hundende. Hvor meget er der forslaget? Det er 20 minutter. To minutter. To minutter forskel med jer. Hvordan? Hvordan er det konfirmationen? Er det din lillebror? Nej, er det konfirmationen? Det er konfirmationen, og jeg havde et Hugo Boss-jakke sendt op og stillet hjem til, altså i børnestørrelse. Fuck, de gode begge to. Fandme genialt det der. Tusind tak, fordi du så med på den video. Jeg håber, det står sjovt at se, hvordan vores telefoner faktisk så ud. Jeg ved godt, der er meget, der er sløret. God bund til det. Det bliver man nødt til en gang imellem. Men sjov og ubehagelig oplevelse på samme tid. Ja. Det er sgu ikke rart, at andre sidder og kigger ind til det. Hvis du er ny på kanalen, subscribe til mig, hvis du gerne vil have nogle flere videoer med gutterne. De andre har også lavet videoer fra det sommerhus. Ikke med alle sammen. Jeg ved ikke, Men det er fordi, der snart kommer et stort nyt projekt ud, så det skal jeg glæde til. Det er typisk ting at gøre som YouTuber. Jeg skal glæde jer. I hvert fald, tak for at se med. Tak for at være med, drenge. Så tak. Det er meget dejligt, vi ses. Vi ses!